Kamilata op. Ej, hvor er den god. Den er god. Jeg kender en ny sang, som I kender. Hvad er det for en? Hønen evig glad. Vi tur på kongens ostemad. Ostemaden, den var varm. Så ringede vi til brandalarm. Og brandalarm kom susende. Og væltede alle husene. Og da de kom til kongens port, der tog pigen, hun ældre. Hvornår har du lært det? Den lærte jeg i lige. Og hundelorten, den var varm. Og brændte bedstefars arm. Så derfor... Så vi kan op i vindueskarmen. Tralalulala. Og det var jo en bæralarm. Maria har en evig glad. Vi går på en rappetterblad. Og møtter stedet står en forlå. Og så med snegle huser på. Mor skal lige ud og spise. Ja, så kommer lige om lidt. Se, der sidder Ella. Ja. Ella, kan du så den her med Andersine? Har I prøvet den i børnehaven? Gucci. Og den lille og den store spillede badminton. Det var ellers god. Ja. Det er sådan en, man i hvert fald lærer. Se, måske vi har en ny børnesagt. Er det god at klippe med? Ja. Sådan. Kan du huske, hvordan det er, man skal gøre med den, når man går med den? Ja, den sådan her. Spidsen ned. Og man kan bruge den også til at klippe hår med. Skal jeg klippe dig? Nej. Er du sikker? Det har min mor klippet mig. Skal jeg ikke klippe dig? Nej, min mor har den. Nå, vil jeg gå bort måske? Kan vi klippe os for? Nej! Du må nok hellere lade være. Ja. Her skal vi klippe jer ud. Det var da en god idé. Det var... Vil du klippe med din børnesaks? Ja, synes. Så har vi fået skrevet Vera, ja, det har vi. Det er de der... Au, det er meget meget. Du skal ikke klippe ned i dit tøj. Vil du ikke sidde ned? Her. Nej. Så kan jeg godt klippe det. Der var engang en handelsmand med en våbensælger, hvis firma fremstillede drueklase. Klasebomber eller sådan noget. Klyngebomber. Som han blandt andet solgte til sit lands regering. Og så blev det sådan, og en gang, så skrev hans land en sådan en aftale under mod disse bomber, som den så holdt op med at købe. Så anlagde handelsmanden sag mod regeringen, fordi de holdt op med at købe de bomber, der havde været en kontrakt med fabrikanten. Og så blev det sådan, at regeringen skiftede, og den nye præsident fandt på, at man kunne udnævne ham til forsvarsminister, ham på...